Hej og velkommen til Digital Eksamensinfo her på AU. Jeg hedder Andreas, og jeg kommer fra IT Support, og jeg vil gennemgå nogle af de tekniske elementer af en digital eksamen. I denne noget anderledes situation, hvor I skal sidde hjemmefra. Jeg vil lige lægge ud med at sige, at der ikke er noget overvågning til den her eksamen. Og der er derfor heller ikke et punkt, der hedder ITX Flex her i min oversigt. ITX Flex vil ikke blive benyttet til den eksamen. Der gælder selvfølgelig stadig de samme regler for kommunikation, at I må ikke kommunikere under en eksamen. Men I vil ikke blive overvåget, som I er vant til. Jeg vil lægge ud med lidt gode råd og krav til computer. Vi anbefaler altid en computer, du er fortrolig med. Med det mener vi en computer, du ved er vel opdateret, og ikke pludselig skal til at opdatere Windows midt under eksamen. Dum idé at låne en computer dagen inden, eller geninstallere sin computer dagen inden. Så er der højst sandsynligt en del ting, der ikke er op at køre. I skal have et program klar til at lave PDF-filer. Der er I så heldige, at Microsoft Word, som I alle har adgang til gennem Office 365, det har en indbygget funktion til at omdanne til PDF. Du vælger simpelthen bare gem som, og så vælger PDF-format i samme ombæring. Vi vil råde jer til at øve derhjemme, om I nu også har styr på det med at lave en PDF. Der er mange studerende hvert semester, der bøvler med at få omdannet sit eksamensprojekt til PDF-format. Så har du ikke helt styr på det, så øv det lige et par gange derhjemme. Til jer, der skal bruge Maple eller MathCAD Prime eller andre regneprogrammer eller programmer, der kræver en licens fra vores licensserver, så skal I på VPN. Og jer, der har brug for det, ved det nok allerede. Men har I ikke været på VPN i lidt tid, så er der kommet en ekstra feature på vores VPN. Der er kommet noget, der hedder totrinsbekræftelse. Så man skal nu logge ind og derefter godkende enten via en app eller via en sms-kode. Så der er det her to trin i loginet, som højner sikkerheden. Derudover, hvis I vil have hjælp til eksamen, teknisk hjælp, så skal I have fat i TeamViewer, så vi fra IT Support kan gå på og hjælpe jer med tekniske problemer. Jeg vil anbefale, at I går ind på au.dk/it og henter TeamViewer Quick Support appen. Man scroller lidt ned ad siden, så er der et link. Til jer, der allerede har TeamViewer, vil det også fungere fint. Men for at være 100% sikker på, at vi har den samme version som jer, så gå ind og hent den her fra vores hjemmeside her. Og ellers har I spørgsmål eller problemer op til eksamen, så skriv og ring til helpdesk. Vi kan nås på 87 15 40 10 og på den her mail. Som sagt, så skal man have totrinsbekræftelsen sat op for at komme på AU Access VPN eller Studenter VPN. Og her får I brug for en mobiltelefon for at sætte det op. Eller en smartphone. Hvis I vil bruge den her app, Microsoft Authenticator, så skal I have en smartphone selvfølgelig. Og den kan I hente fra jeres App Store. I går ind på aka.ms/MFA-setup og får sat det her op. Enten vælger I at sætte det op med at få en kode over sms, eller som sagt med en app. Den fulde guide finder I inde på au.dk/it. Hvordan det fungerer er så, når I logger på Cisco AnyConnect, for jer, der er vant til at bruge VPN.
I skriver selvfølgelig remote.au.dk/AUAccess, som I plejer. Trykker connect. Der kommer det andet pop-up, der ligner den herover, hvor I skriver jeres AUID@uni.au.dk og kodeord. Og har I så valgt at sætte det op med Microsoft Authenticator-appen, så vil der komme et pop-up på jeres smartphone, hvor I så trykker godkend. Har I valgt at sætte det op med sms-kode, så vil der komme en sms til jer, og en ekstra boks vil poppe op her, hvor I indtaster koden. For jer, der endnu ikke har leget med VPN, men ved, I skal bruge det her til eksamen, så går I ind på remote.au.dk og logger på i den her boks. Group, AU Access, Username, AUID@uni.au.dk og kode. Og så bliver I guidet igennem derfra og får hentet Cisco AnyConnect, den her VPN-klient, som skal ligge på jeres computer. Igen, en helt fuld guide, step by step, på au.dk/it. I den her ombæring er der egentlig ikke krav til computeren, det er mere anbefalinger. Fordi I ikke skal bruge ITX Flex, det her overvågningsprogram, eller nogen form for overvågning, så er der ingen krav sådan set til computeren. Vi anbefaler selvfølgelig som minimum Windows 7 og gerne 10. Mac OS X 10.10, Yosemite som den hedder, eller nyere, og Office 2016 for kompatibilitetsproblemer. Og derudover så skal I selvfølgelig have en internetforbindelse. Og her anbefaler vi klart en kablet netværksforbindelse. Hvis man har muligheden, så sæt et kabel direkte i jeres router derhjemme og forbind det til computeren. Det er igen en anbefaling. Det vil fungere fint over wifi, men for bedst stabilitet, og især hvis man til mundtlig eksamen skal bruge Zoom, så er det her klart foretrække. Jeg vil lige nævne her, at det her det omhandler selvfølgelig mest de skriftlige eksamener. Men hvad er digital eksamen? I daglig tale kalder vi det digital eksamen, men det dækker sådan set bare over en hjemmeside. eksamen.au.dk. Her går I ind og logger på som studerende. I jeres tilfælde. Logger på med WAVE, eller WIFE, som er jeres AUID, som sædvanligt, og kode. Og nogle dage inden eksamen, vil I få en oversigt over de kommende eksamener. Her står navnet på eksamen med blot. Det kan I trykke ind på, og så kommer I ind til en eksamensinformationsside. Der står lidt detaljer om jeres eksamen. Og i den her omgang vil der stå to vigtige telefonnumre herinde. Der vil stå et telefonnummer til digital eksamenshotline, altså IT-support. Og så vil der være et telefonnummer til studieservice, eller jeres uddannelseskoordinatorer. Det er måske en god idé at få skrevet de her to numre ned, så I har dem lige ved hånden, skulle der opstå et problem under eksamen. Men ellers vil I selvfølgelig altid kunne logge på og finde dem herinde. I er logget ind som studerende med AUID, trykket på navnet på eksamen, så vil I få eksamensinformationen og de to telefonnummer. Under eksamen vil studieservice kontakte jer på mail på jeres post au.dk-mail. Så derfor beder vi om at holde den åben på den ene eller den anden måde. De fleste vil nok bare åbne browseren og gå ind på post au.dk. Hvis der skulle være noget, så vil de kontakte jer den vej igennem. Og husk ellers, at al anden kommunikation selvfølgelig ikke er tilladt, som det plejer at være.
Når I er ved at være godt langt med jeres eksamensforløb, så skal I selvfølgelig også have digitaliseret eventuelt håndskrevne bilag. Og i den her omgang er det tilladt at bruge smartphone. Det plejer det ikke at være, og det vil heller ikke være igen, når tingene normaliserer sig. Men nu her hjemmefra har I ret til at bruge smartphone og sådan set alt andet, I kunne finde på at bruge til at digitalisere jeres håndskrevne materiale. Scanner, kamera og PC, hvis I på en eller anden måde får det til at lykkes. Eller tablet. Og når I så skal ind og uploade igen, så skal I gå ind på eksamen.udk igen. Som I kan se, så ser den sådan her ud, når I er i gang. I trykker på navnet igen på eksamen. Og kommer ind til den her eksamensinformationsside. Og vi råder jer til, i hvert fald 10 minutter før, at omdanne jeres eksamensopgave til PDF og gå ind og uploade. I trykker videre og kommer til upload-siden. Her vælger I et hoveddokument i PDF-format, medmindre I har hørt andet. Og hvis I har aftalt det med underviser, så kan I uploade bilag i hvilken som helst filtype det nu skulle være. Hoveddokumentet skal som regel være i PDF, medmindre I har hørt andet fra jeres underviser. Og bilag, hvis I har aftalt med underviser, så må I uploade dem. De må være i hvilket som helst filtype. Når opgaven er uploadet, kan man trykke på den og gennemgå den og se, om det nu også er den korrekte, man har fundet. Vi anbefaler, at I kalder eksamensopgaven for eksamensnavn og plus dato for at undgå for meget forvirring. Der er mange studerende hvert år, der kalder den eksamen.pdf, og det skaber altid forvirring i upload-situationen. I trykker næste, og når I er helt klar, så trykker I tjek ud og afslut eksamen. Der vil komme en ekstra pop-up, som forsikrer sig, at I nu også er helt klar. Hvis I trykker ja, så har I endegyldigt afleveret jeres eksamensopgave, og I får en lille kvittering på det. Det er også her, der vil stå, hvis I har fået afleveret for sent, eller der er andet, der er gået galt. Og det ur, der bestemmer, om I får afleveret til tiden, det er det, I ser heroppe i venstre hjørne. Hvis I vil læse mere, og det råder vi jer meget til, så synes jeg, I skal gå ind på studerende.au.dk og finde frem til jeres studieportal for jeres uddannelse. Under eksamen i menuen til venstre kan I finde mange gode informationer, blandt andet om, hvordan man gemmer som PDF og meget mere. Der er gode videoer på dansk til, hvordan man gør det ene og det andet. Her skal I så lige huske igen, ITX Flex er ikke en del af den her eksamensrunde, så alt med det, det skal I selvfølgelig lige se bort fra. Men ellers er alt andet stadig gyldigt. Andre små IT-problemer kan løses ved at gå ind på au.dk/IT. Det er den hurtige vej derind. Jeg ønsker jer held og lykke derude. Hej hej.